Hej, i dag skal vi vise, hvordan at man kan bruge AnyShape til at reparere noget børnelegetøj. Og her har vi en dukkearm, som er faldet fra hinanden, fordi at den krog, der sidder her, den er knækket af den arm, der sidder herovre. For at reparere det, så skal vi bruge en lille smule softshape. Vi skal egentlig bare bruge cirka 10 små kugler her. Sådan der. Ned med dem. Og så tilføjer vi som altid en lille smule kogt vand for at varme AnyShapen op. Og så er AnyShapen faktisk allerede varm. Og der fisker vi lige op, ryster vandet af. Og så er det ellers bare lige at klemme det lige så fint rundt omkring. Dukke lige sammen her og lave en lille protese. Sådan der. Så bruger jeg lige en lille kniv her til at forme krogen med. Sådan der. Så er den klar til en elastik, når den er kølet af. Ja, så er vi tilbage igen. Nu er Dukkes protese her kølet ned, og jeg har en lille elastik her, som viser, at det sidder rigtig fint. Og så er det sådan set bare at samle dukken igen med begge arme, og så er den sådan set så god som ny. Det var sådan set det for i dag. En lille hurtig demonstration. Tjek vores andre videoer på YouTube som altid, og flere instruktioner på vores hjemmeside. Vi ses. Hej.